Så er vi kommet herud til stranden sammen med de dejlige valpe. Ja. De er så dygtige til at komme. Alle ni valpe. Ja. Sådan en glad flok, der er her. Ja. Der skal leges og slåses i det her fantastiske miljø, vi er kommet ud i. Ja. Det dufter af strand og vand og salt. Ja. Ja. Og vi øver sit. Ja, det var søde Lucky. Ja. Og Marley. Ja, hvor er I gode til det. Ja. Ja. Og det er så godt at øve og blive siddende, selvom det er lidt sjovt og spændende herude. Og lige få ro på armen. Ja, det var godt. Ja. Og det var lige happy, det lige var oppe her. Ja. Sådan. Så er det bare dejligt at kunne lege omkring og lige hen og få lidt tryghed og nus. Ja. Meget glade valpe. Altså, søde Herman. Hvad? Hvad er du der, Herman? Det er dejligt at få nullet ørerne. Ja, det er det. Prøv lige at se her om bagved. En flok, der lige er modig og går i vandet. Ej, hvor er I modige. Ja. Selvom det er sådan lidt efterårskoldt, det her vand. Ja. Altså. Der er en del derovre. Linda bevæger sig helt ud på dybt vand. Ja, hvad siger du til det, Sigurd? Ja, hvad siger du til det? Kommer du? Sigurd, kommer du her? Åh, det var godt. Hej. Hej, smukke dreng. Ja, det var godt. Hej med dig. Ja, så fin du er. Ja, er det spændende, det de har gang i dernede, hva'? Så du gerne vil lege. Ja, ned og lege med dem. Ja, det skal du da. hvor fint. Ja. Altså, de er så modige. Det er jo første gang, de er på stranden. Så det er mega sejt gået. Ja, det er det. Ja, I er så seje til det. Kom så, alle hundene. Ja, så kom da. Det var godt. Ja, de er blevet så gode til at komme. Hovsa, I lige har ved mine ben. Ja. Så dygtige. Og det er så flot, de kommer her, selvom det er et nyt og spændende miljø. Det er bare så dejligt. Ja. Ja. I er så gode til at være herude. Hvad? I er så gode til at være herude. Ja, prøv at komme ud og smage på den meget salte vand. Ja. Ej, hvor er I gode til det. Ja, hvor er I gode til det. Det er bare sjovt at være herude. Nå. Det er lige Marley, vi har der. Ja, hvor er du fin. Så god til at være rolig på armen. Og det er jo noget, vi øver ofte. Og så er det godt at tage med hjem. Lige det der med, at selvom man kan være vild og lege, at man så kan komme op og få ro og lære at være rolig på kommando. Ja. Igen, så fint. Ja. Så fint. Ja. Og så har vi søde Herman her. Ja. Der er også
slasker helt ud. Det er dygtigt. Åh, du smasker. Og så kan vi smaske lidt igen. Ja, og blinke med øjnene. Og vise, at vi er gode venner. Ja, det kan vi, ja. Det kan vi. Og Sigurd. Du kommer hele tiden. Godt. Ja, det er så fint. Det er dig, Lucky. Faldt lige ned i vandet her. Ja, så har vi skønne Lucky. Ja, det har vi. Der også falder helt til ro heroppe på armen. Ja, hvor du god til det. Ja, åh. Er det dejligt lige der? Ja. Så har vi skønne Alba her med orange halsbånd. Hun har jo også lige en navnesøster. Ja. Ja, det er bare dejligt at være deroppe. Ja, og lige få lidt tryghed. Ja, det er så godt. Hvor er du fin. Ja. Tak til at komme ned igen. Så har vi dejlige søster. Navnet søster Alba. Ja, der har fået mere og mere sortsen ud her. Ja. Du er så fin. Ja, du er så nuttet. Ja. Man kan rigtig se hendes farver træde igennem nu, yeah, med det brune og hvide. Ja, yeah, hun er så smuk. Ja. Yeah. Og så har vi dejlige Happy. Ja, yeah, der også helt falder til ro. Ja, yeah, og elsker at blive nusset på maven og få nuller tæerne. Ja, yeah, kigge til ørerne. Så bliver dyrlægen så glad, hvor de kan lidt. Ej, ja, det er så godt, når de kan blive håndteret lidt. Det er så rart. Ja, det er det. Ja. Oh, det var godt. Det skal da bare leges. Når man kan være så frisk, kan du også være helt rolig. Og det er godt. Ja, hvor er du god, Cookie. Og god fokus på Maria her. Det er så dejligt. Ja. Ja, hvor er du dejlig. Elsa, og det er så godt det her. At kunne være vild og glad, og så være rolig. Ja. Ja. Du er så dygtig. Kan du bare hælde over? Det var flot. Så dygtig du er. Sumler. Ja. Sådan. De dejlige sække. Ja. Åh. Sådan en kælepot du er. Ja, det er du. Du nyder det bare. Ja. Følger du godt af med de leger? Ja. Og hvis de spræller, så er det lige, at man holder en lille hånd på den, indtil de lige er rolig igen. Så de ikke lærer, at de må komme ned, og de bare spræller omkring. Ja. Men det er en svær øvelse. Ja. Men I er så gode til det. Ja, det er I. I er så gode til det. Hej alle vennerne. Hej. Ja. Så kommer der lidt ro på. Og vi giver opmærksomhed til dem, der sidder pænt. Og lige... Ja, så det lærer, at man skal være rolig for at blive snakket med. Ja, og dem, der så vil være vild og glade, dem ignorerer man bare lige. Ja. Så giver der sådan en helt domino-effekt, at dem, der så gerne sidder pænt, så vil de andre også gerne have opmærksomhed. Og kan regne ud, at man skal sidde pænt for at få det. Ja. Det bliver det vel lidt. Så skal der leges. Og man kan godt hjælpe dem lidt i sit, ved lige at... Og lige tryk dem lidt på numsen. Og lige hold en lille hånd på brystet. Ja. Yeah. Åh, hvor er du god til det. Sådan. Altså. Kom du også der? Gjorde du det? Ja. Yeah. Så er vi lige på skaldyrsjagt herover. I alle de spændende dufte. Ja. Yeah. Altså.
Der er mange sjove ting herude, som vi ikke har derhjemme. Altså, har du lige fundet en lille musling? Har du det? Ja. Altså, hvor er det hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Og det er bare med at tage jeres valpe med ud i den store hvide verden. Præsentere dem for forskellige miljøer og dufte og mennesker og lyde. Jo mere de lærer nu, jo nemmere bliver det også senere. Ja, det kan de nemlig godt huske. Og nogle kloge hunde. Ja. Og så happy. Det går op i nusset lidt. Ja. Ja. Det er sikkert. Ja. Og det er sådan en god ting, når det lige er, at valpen bliver lidt vild og glad. Og lige hjælpe den ned i sit. Og på ro, og på ro på armen. Ja. Ja, det er det, du vil. Gerne bare hygges lidt med. Ja. Og Sigurd, hun smasker sådan nu her og kigger på Maria. Jeg synes bare, det er godt at være deroppe. Ja. Det med smasker, det er sådan et godt venskabstegn. Ja, det er det. Kom så, alle valpe! Ja, det var godt! Med de her skønne billeder af glade valpe, så vil vi gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med. Og der er nyt om en uges tid. Ja. Hej hej! Ja.